Der er noget, vi kan fortælle dig. Lige herude foran døren, der står din mor. Åh, nej. Du var simpelthen lige der. Så jeg har tænkt mig at fortælle dig, sådan, hvad der i virkeligheden skete. Hej, jeg hedder Nicoline, og jeg spiller Josefine i Over Grænsen. Og i flere af de her episoder i serien, der går vi lidt over nogle grænser og gør nogle ting, som vores forældre helst ikke skal få at vide. Og i dag vil jeg fortælle om en episode fra mit eget liv, som var ret akavet, hvor jeg har lovet over for mine forældre. Det skete for et par måneder siden. Det var lige nogle uger sådan før sommerferien-agtigt. Det var virkelig, virkelig godt vejr, så hele min klasse vi besluttede os for, at vi skulle da en tur på stranden, og så skulle vi bade og spille noget bold og bare hygge os lidt. Op til strandturen, der var jeg lige kommet i et forhold med en fra min klasse af, og vi besluttede os så for, at vi skulle være sammen et par timer før, inden vi tog afsted ned til stranden. Og uheldigvis nok, så i den tid, der fik jeg så et sugemærke. Jeg ved ikke, om I kender de der fisk, der sådan kan suge sig op på akvariet med sådan akvarievæggen. Det kan også ske for mennesker. Og så gør de det bare på hinanden, i stedet for på en glasvæg. Faktisk var der ikke rigtig nogen, der sådan kommenterede på det, i hvert fald ikke sådan for min klasse af. Det var først, da sådan klokken blev mange, og jeg skulle tage hjem af, hvor min mor hun hentede mig. Vi sad i bilen på vej hjem fra stranden af, og ja, så sad jeg ved siden af hende, og så lige blev så hun sådan, okay, hvad er det, du har fået på din hals? Jeg tror ikke engang, jeg nåede at tænke. Jeg var bare sådan, jeg sagde bare det første, der lige røg ud af mig, og så var jeg sådan, jeg svømmede ind i badebroen, og så var sådan, okay, med halsen først, og så var jeg sådan, ja, med halsen først. På sådan et daværende tidspunkt, der synes jeg bare, at det var virkelig, virkelig pinligt. Også fordi jeg havde ikke været vant til sådan at have en kæreste og sådan noget. Jeg havde altid været sådan noget med et kæreste og sådan noget. Det var bare overhovedet ikke mig, sådan noget med at kysse og sådan noget. Men jeg tror også bare, det var sådan lidt pinligt at skulle indrømme det over for min mor, at jeg havde fået en kæreste. Og sådan et sugemærke, det var bare endnu værre. Nicoline, der er noget, vi kan fortælle dig. Lige herude foran døren, der står din mor. Åh, nej. Hun vil gerne høre din løgn. Okay. Det er lidt akavet. Er du okay med det? Det ved jeg sgu ikke helt. Jeg er sådan lidt skært lige nu, men ja, jeg håber da, at hun tør pænt imod det. Igen, det er ikke sådan helt lang tid siden, det skete og sådan noget, så det er sådan lidt, jeg er lidt nøje på. Du var simpelthen lige der. Det var lige her. Ja, hyggeligt. Så ikke. I dag, der vil jeg gerne lige fortælle dig om en episode, hvor jeg måske ikke lige helt har fortalt sandheden. Og det skete her for et par måneder siden. Jeg ved ikke, om du kan huske det, da du kørte mig på vej hjem, efter jeg havde været nede på stranden. Det kan jeg godt huske. Ja, jeg ved ikke, om du kan huske, hvad der sådan skete i bilen, og hvad du sådan spurgte mig om og sådan noget. Jeg spurgte, hvad det var, du havde fået på halsen. Ja. Yeah. Og jeg ved ikke, om du kan huske, hvad jeg svarede til det. Du svarede, at du var svømmet ind i en bro. Ja. Yeah. Det var nok ikke helt, fordi jeg svømmede ind i en badebro. Så jeg har tænkt mig at fortælle dig, sådan, hvad der i virkeligheden skete. Fuck, det er ikke det her. Jamen, det var et sugemærke. Det var et sugemærke. Det havde jeg næsten på fornemmelsen. Havde du det? Jeg kunne næsten se, at det ikke var et mærke fra en bro. Nå. Og desuden så kom der en af dine venner gående, der havde det samme mærke. Så jeg tænkte, to der var cyklet ind i en bro, det var lidt mærkeligt. Eller svømmet ind i en bro. Ja. Yeah. Vi var nok heller ikke helt venner på det tidspunkt, hvis jeg lige skal indrømme to ting. Nå. Ja. Okay. Yeah. Så der var I allerede kærester? Ja. Yeah. Hyggeligt. Det kunne have været så meget værre. Ja, det er sådan lidt let nu. Ja. Yeah. Men jeg tror, at sådan, jamen, du tager det så pænt og sådan noget, så tror jeg, det er i hvert fald godt, at jeg kan fortælle de andre gange, jeg har lovet over for dig, hvilket ikke har været mange gange, men hvis der kommer flere, ikke? Det tager vi lige på vej hjem, tror jeg. Nej, ej, det mente jeg ikke. Jeg mente, hvis der kommer nogle andre gange. Okay. Ellers så plejer jeg faktisk at fortælle dig sandheden. Ja. Okay, godt, godt. Så fik jeg altså endelig fortalt min mor, hvad der rent faktisk skete den her dag, og jeg er virkelig lettet lige nu, jeg er faktisk så glad for, at jeg fik det sagt. Men hvis du derude kunne tænke dig at se noget mere til nogle hemmeligheder og nogle løgne, så kan I se Over Grænsen lige nu ved at trykke her. Og ja, så håber jeg egentlig bare, at vi ses. Hej!